Hej, goddag og velkommen. I dag skal vi snakke om film Hævn. Og siden mig her får besøg af Willy og Louise. De er to nogle filmanmeldere, som i dag vi snakke om Hævn i dag. Ja, I to har lige været inde og se film Hævn. Kan jeg forstå. Ja. Og hvad tænker man, kan I lige give en kort resumé af filmen Hævn? Elias mor er sygeplejerske på et hospital i Danmark, og Elias far er læge i Afrika. Ja. Elias' far arbejder i en lille lejr i Afrika, hvor der er en mand, der hedder Big Man, eller bliver kaldt det, som der terroriserer folket ved at skære maven op på kvinder, der er gravide, og så gætte, hvilket køn det er. Det er et stort problem i Afrika. Christian han starter på en ny skole, hvor han kommer i klasse med Elias, men han kommer så op og slås med Sofus første dag, fordi at Sofus han mobber Elias. Ja, okay, men hvad er Christian for en person? Altså, hvad er hans rolle i filmen? Christian han er hovedpersonen. Okay. Han er sådan 13-14 år. Ja, okay, ham Sofus, hvad spiller han for en rolle i filmen? Sofus han har ikke den største rolle. Han er bare en, der mobber Elias. Okay, så er der ikke meget at fortælle om der. Overhovedet ikke. Det er helt endnu. Yes. Hvad så med Christian og Elias? Har de en rolle? Christian han er 13-14 år. Hans mor er død af kræft. Og efter hendes død kan han godt lide sådan, at tingene er på hans måde, og at tingene skal være retfærdigt, ikke? Han har efter hans mors død også fået en facade. Og så er han jo rigtig god venner med ham der Elias. Men han er på en eller anden måde både en god og en dårlig ven. Så har han også noget familiesvigt i familien. Ja. Ja, okay. Ja, Willy, jeg tænker, kan du fortælle lidt om, hvornår Elias, Christians ven? Elias, han er han er Christians bedste ven. Hans selvværd er meget lavt, og han overskrider mange grænser på grund af Christians tvingeren til det, og mobningen i skolen for eksempel. Ellers er han med i hele filmen som hovedperson sammen med Christian, og gør dumme ting. Okay, dumme ting, altså hvad mener du med de her dumme ting? Altså hvad er det, når Christian tvinger kan under Elias til? Christian finder noget fyrværkeri i hans farfars garage. Der tænker han med det samme, man kan sgu da lave bombe ud af krudt, som der er fyrværkeri. Og allerede der begynder man sådan lidt at skubbe og trække lidt til Elias. Sådan, skal du ikke være med? Det gør ikke. Der sker ikke noget. Vi tager bare hævn på dem vi holder af. Kom nu, og han bliver bare ved og bliver ved. Og til sidst så bliver han jo tvunget med og bliver fristet af lysten. Yes, okay. Men så tvunget til at hvem er det, der tager hævn over? De tager hævn for Lars, det er en mekaniker, som har slået Elias' far. På grund af, at der skete noget åndssvagt på en legeplads, en uoverensstemmelse mellem deres børn. Og så har Lars mekanikeren, der ikke lige det rareste menneske, og så begynder han bare at slå som det første prioritet. Okay, så han er skide rigtig i filmen. Ja, kan man godt sige. Yes. Louise, kan du ikke forklare mig om, når situationen med bomben, hvordan situationen var? Hvad skete der? Christian og Elias de aftalte, at de skulle mødes en tidlig morgen, hvor de satte bomben under Lars' bil. Og så, da bomben skulle til at springe, kom der sådan 2 løbere forbi, og så ville Elias sådan redde dem. Og råber nej, løb og sådan noget, ikke? Men de sådan, forstår det ikke helt. Så Elias han løber hen til dem, og der når bomben så at springe. Så han løber hen til bilen? Ja. Okay. Og så Elias ender så på hospitalet. Men hvad skete så med de 2 løberne? Blev det også sprunget i luften, eller hvad vil du nu sige? Altså Elias han nåede lige at få dem væk. Ja. Christian han bliver så derefter afhørt af politiet, hvor han så fortæller sandheden, at det hele er hans skyld, og han tvang ham til at være med til den der bombe og sådan noget. Okay, så sandheden der kommer på bordet. Det gør sige sådan. Yes. Og så bagefter afhøringen, så tager Christian over til
hospitalet, hvor Elias ligger. Hvor Elias mor så kommer ud til Christian. Og... Jeg synes, det er, hvad hun sagde, at når Christian har slået Elias ihjel. Nej, det gør det ikke. Elias han overlever med kvæstelser og kommer til sig selv efter nogle uger, mener jeg, i filmen. Men Christian han får psykisk nedbrud også, og vælger så at tage en drastisk beslutning, at han vil tage sit eget liv. Men Elias' far, svenskeren, han finder ham til sidst stående op på et tag på et højhus, og når at hive ham væk fra kanten, inden det er for sent. Og så finder de ud af det senere, og så slutter filmen. Der slutter filmen, ja. Slutter filmen lige efter, hvor Anton lige nu optaget, eller er der mere der? Nej, der er lidt mere. Så får vi at se, at alting godt kan blive bedre, og verden ikke skal være så slem, og verden kan godt blive bedre, sådan in a better world. Nå, det er jo undertitlen. Ja, det er titlen. Titlen. Altså, jeg har ikke set filmen, så ja. Titlen hedder jo Hævn, men på engelsk hedder den In a Better World. Altså, hvorfor hedder den det, og In a Better World, tror jeg? Har man en anden syn på filmen derovre? Det er for grund af In a Better World, det er jo fordi, der ser vi forskel, at alt det kan jo godt ende godt, som vi ser i filmen. At i starten, der er alt lort. De har familieproblemer, der er mobning i skolen, og venskabet, det er nok ikke lige det bedste med Elias og Christian, men til sidst så finder de ud af, at alt kan godt blive bedre i verden. Christian, han får jo et godt kendskab til Elias og omvendt igen. Mobning bliver nok bedre i skolen, altså mindre mobning og sådan noget. Hans far, svenskeren, han er nok mere hjemme hos Elias nu, så han set ikke har lige så mange familieproblemer, nu når alt det her sker. Det bygger familien lidt mere op, og så ender alt i en bedre verden. Så det er det sidste, man hører, at det sker i en bedre world. Det er sidst. Ja, det er okay. Nok der. Det er lige ved med, ja. Okay, ja. Nu ved jeg, at genren er drama. Altså nogle andre træk i filmen, som I vil fortælle om? Altså, der er jo retfærdighed og hævn, som har meget stor sådan, indflydelse på filmen, ikke? Ja. Fordi efter at ham der Lars han slår Anton, så vil drengen nu have hævn, og det er det meget filmen går ud på, ikke? Mm-hmm. Ja. Jamen, der er også omsorg og afstødende. Det er, at familien hos Elias, de er sådan meget afstødende og meget omsorgsagtigt. Hans far holder meget af dem og sammen med moren. Men alligevel så frastøder faren ham lidt, på grund af, at han er i Afrika hele tiden. Og så snakkede i filmen, så snakkede de på videokamera på Skype, tror jeg det var. Og der var faren sådan helt bare lagt på-agtigt. Jeg gad ikke. Sådan lidt frastødende. Ja. Det så endelig havde tid til at snakke sammen, så bare sådan væk-agtigt. Okay. Så er der også godhed og ondskab. Fordi at Elias, han er jo den gode i filmen, kan man godt sige. Og så Christian sådan lidt den onde. Fordi at han sådan, hvad skal man sige, han bestemmer på en anden måde over Elias. Hvilket jeg synes er sådan ikke det bedste, man gør som ven, vel? Han er lidt hård. Lige præcis. Han har fået den der facade, han har haft siden moren døde, ikke? Men på en eller anden måde, så eller Christian, han er også en god ven over for Elias. Fordi han beskytter ham og gør meget for ham, ikke? Yes. Alligevel ikke. Nej, det er præcis. Christian virker meget som den onde, fordi han tænker på tingene, der skal gøres, men tænker ikke på konsekvenserne. Elias han tænker jo meget på, nej, hvad hvis så går galt, og hvad nu det sker? Det er jo forkert, hvorfor gør vi det her, og alt muligt. Det er der viser træk. Han er faktisk meget had, som Christian har. Nej, det kan man godt sige, ja. Der er også had og sorg. Hadet, det går jo igennem mest Christian, fordi han er en meget oprørt person. Og fordi han er det, så kommer der også mange konflikter imellem deres venskab, imellem Christian og Elias. De får mange konflikter, altså når han skal lave krudtet og sådan noget, der begynder Elias sådan, nej, det skal jeg ikke så meget. Der begynder Christian sådan lidt at
tænkte lidt mere på had og sådan, nå, så klarer det bare selv-agtigt. Og jo længere ind i filmen. Der er også andre træk selvfølgelig. Der er venskab og konflikter. Ja. Christian og Elias, de har jo et godt venskab, men der er jo mange konflikter. Og det er for eksempel sorg og had. Christian, han er en meget oprørt person. Han har meget had i sig. Det får vi jo se i filmen, især det, når det så endelig får lagt den der bombe, der begynder han sådan, okay, nu er det ved at være over, så kan jeg snart slippe alt det her had, jeg har. Men selvfølgelig er der også sorg, når Elias kommer løbende ud, og så ender med på hospitalet. Der kommer Christians følelser frem. Han bliver meget oprørt, sådan, hvad er det, jeg har gjort? Hvad er det, der sker nu? Hvad skal der ske ham? Hvad skal der ske mig? Og der kommer der meget sorg i filmen. Det er et godt træk, for eksempel. Okay, nu skal jeg vurdere filmen, så hvor mange stjerner vil give den og i filmen? Jamen, det er jo lidt forskelligt. Jeg vil give den 2, fordi jeg ikke er den største dramatype. Men jeg synes, den havde mange gode træk. At den var lidt halvspændende mange steder. Og ikke en alt for kedelig historie til, man bare sad og gabte det hele natten. Så jeg vil give den 2, men det er jo mit valg. Der er jeg jo lidt uenig. For jeg vil give den 5. Jeg synes, den er spændende, stort set hele vejen igennem, og jeg kan jo godt lide drama. Men jeg synes, at den var rigtig spændende, og ja. Er filmen måske noget, du kender til, eller? Ja, altså man kan jo godt relatere til filmen. Det synes jeg godt, man kan. Okay. Og man kan godt forstå følelserne, de har i den, og så synes jeg, at den er rigtig godt lavet, og jeg synes, den er rigtig god. Ja, så vi er en stor drama-fan, og så er en ikke helt så god drama-fan her. Tak for at I følge med, og jeg håber, I får nok information om hævnen. Hvis du er en største drama-fan, så synes jeg, ærligt talt, at du skal ind og tage ind og se drama-filmen Hævnen. Og så bliver det meget spændende at se om, hvem er det, der er vært næste gang. For jeg gider seriøst ikke mere. Så hvis du vil have drama, så vil jeg overtale dig om til at gå ind og se Hævn. Hvad var det, du skulle sige?